Denne øvelse har til formål at træne dine brystmuskler. Derudover trænes også dine bageste overarmsmuskler og forreste del af dine skuldermuskler. I dette eksempel demonstrerer vi en avanceret armstrækning på gulv, som hedder en dive bomber. Rigtig teknik er essentiel i denne øvelse for at opnå det ønskede resultat. Sid ned på dine knæ. Placer begge hænder i gulvet med skulderbreddes afstand. Placer begge fødder i gulvet med hoftebreddes afstand. Hæv bagdelen, så du nu står i en omvendt V-form. Dette er udgangspositionen. Bøj langsomt armene, så kroppen sænkes forsigtigt mod gulvet, indtil dit hoved kommer forbi håndfladerne. Herefter fortsætter du bevægelsen, imens du strækker dine arme, så du ender med at have et stort svaj i ryggen. Bøj langsomt armene, så kroppen sænkes forsigtigt mod gulvet, indtil dit hoved kommer forbi håndfladerne. Herefter fortsætter du bevægelsen, imens du strækker dine arme, så du nu står i den omvendte V-form igen. Gentag øvelsen.